Jo, den har stået 3 gange. Desværre ligner en lille under os. Den pænteste bil udgår på grund af 3 bæringer. Så kigger vi på, hvor det er distancerne til nummer 22. Frida Hågaard Hansen Fuglen Leslie Hansen. Number 23, Nicolina Larsson, still to stay ready. Nummer 25, Thea Grundal Dremsen i Snus. Det er også bare sådan lidt, hvad giver hun til? Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad kigger? Efternavn, hun kigger på. Hvad Det er virkelig efternavn, hun kigger på. En der overrykker, hun var sådan virkelig tæt afstand hele tiden. Og vi går 8,7, og respekt, den var perfekt afstand. Den fik 8,6. Men den der kamp kunne vi have lidt fandme af på, tror jeg. Indtil videre. Ej, det var fandme flot.